Hvordan stopper man? Det er bare. Nej, hvad? Hvorfor det? Hælser! Bare giv mig lige to stykker kaffe! Hvorfor lige nu? Jeg er mormor! Jeg er skide grønt, jeg går ind til en fordel. Er det så tænder? Ja, ja! Og se mit øje! Det er også meget grimt! Ja! Elsker du mig stadig, Ebbe? Ebbe, vil du stadig have mig? Hey, what's that guy? Nej, jeg synes det var han der. Han der Julia. Nej, han der. Han havde det der her. Papa? Stop, stop, stop. Ej, vi ses her igen.